Nej, det er jeg fandme heller ikke. Det var en åben båd. Han hørte, at Jutlandia skulle have 3 både med til ud til Korea. De blev bygget op i Helsingør. Så tog han op og kiggede på den og så den størrelse, hvor han godt bruge det lidt praktisk billeder. Så fik han den til at lave en med til også bare en overbygning. Så den har aldrig ikke redning gået på Jutlandia, den har bare ligget ved båden. Så kom han ned i 52, så sejlede man med den til 1986. Så ville ejeren ikke mere, og kommunen ville ikke købe den her båd, og så nogle smarte turistfolk fandt på, vi laver et parkredder. Så blev færgen solgt til 400 liter borger, og hver købte et parkredder. Så vi lavede 34 frivillige, der sejler i udløbet, og mange af dem medejere. Og det er mit liv, så sidder jeg lidt på det liv. Men der har kun det lille, der ikke været med. Populær. Jeg ved ikke, før de sidste år, inden for Bøgerbanken, der stoppede de en mand med 12 kongepingviner i 30 graders varme. Det var kun brugt med det. Så blev politiet tilkaldt, og han fik så besked på, at han skulle tage zoologisk have med øjeblikkeligt. Ja, sagde man, det gør vi. Næste dag stoppede de toget i Holte, et S-tog. Der stod mand med 12 kongepingviner. Politiet blev tilkaldt, det var den samme politi, så sagde de, sagde vi ikke, du skulle gå i zoologisk have? Jo, der var vi i går. I dag skal vi op og sejle med en lille færge på Slotsø. Så den er ret populær. 68 Danmarks første, en af de første latinskoler. Den er der til 1583, så kommer der pest i Danmark. Skolen må lukke, og da den skal åbne, så synes han, at eleverne blander sig for meget med personalet, så han flytter den til Sorø, hvor det er Sorø Akademi, det har jeg hørt om det. I dag bor der jo 11 familier inde på slottet, folk der arbejder, så her bor der 2 damer, der er direktør for slottet. Hun bor i det runde tårn der med det. Jeg lige løbet alvorlige problemer, jeg ved ikke om jeg læste om det her. Hun har købt et hjørneskab. Jamen sidste år er det en fladskærm, så vi tror at det er klogere, men der er noget med I damer, I tænker anderledes. Det er bare sådan en skærm, der går sådan. Ja, i dag kan man det, så vi kan nok ikke bruge det. Kirsten Munk og får 12 børn med hende. I har hørt om Kirsten Munk, ikke? 12 børn får I. Men i 1628, da hun er gravid for 12. gang, bliver de uvenner. Og det han har ikke været i Danmark i hele år. Så han er ikke bare til nummer 12. Så da han kommer hjem, så ligger der en lille unge og snakker tysk der, men det var han sgu ikke vild med. Så bliver hun smidt ud, sendt lidt over til Jylland. Så går han op i Indelukket, der på et lille her 100 meter på den anden side af slottet. Der på et hjørne ligger der en sten, man kan se, at han sad og suger på. Det var det der siden 1628 der, ikke? Det er så prinsessefløjen. På et tidspunkt. Det blæser nok for meget af til det springer. Hvis I ser de nederste vinduer der, så er det kældervinduer, så der er altså ikke noget under vand her. Det er alt sammen over. Og så er der jo små grevefigurer over alle vinduerne. Hvor var I kom fra? Hvad er det nærmeste her? Hvad er det, hvem var det? Det må du have.
Hvad var du? Jeg kommer fra Asnes. Var vi også her? Ja, vi er der. Du ved, de der nedløbsrør, ikke? Da jeg var dreng, gik de helt ned til vandoverfladen, men så under verdenskrigen, så stavede folk med, at det var kår og bly, og det var folk der på Asnes og sådan noget. Der var ikke nogen med på Hillerød i hvert fald. Så ville datter, hun boede i hjørnetårnet på anden sal. Hvad tager en kvinde med ned ad en vinduesram, når det brænder? Hendes elsker var faldet ned. Hvad tror du, hun ville med? Sidst af ved. Det bliver I tænker anderledes på de mennesker, så det kunne en mand aldrig få. Det satte sig fast, så det kunne hverken komme op eller ned. Så næste dag ligger det hele i ruiner, og så samler vi penge ind med folkeindsamlingen. Kongen giver 200.000 rigsdaler, og brygger Jacobsen fra Carlsberg giver 200.000. Og så allerede i 1861 skal du holde rejsegilde, men der er ingen møbler derinde. Og så siger brygger Jacobsen, at han vil godt give et yderligere tilskud. Så i 1884, så kan du indvide en åbne slotte som Danmarks største museum under Carlsbergfonden. Og alle de ansatte, de lønnede af Carlsberg. Og de har set, de reparerer hele tiden det område. Og det hedder Møntporten, for det han lavede sin egen penge i 1620 til 24, lavede han en 8 skilling og en 12 skilling. Næste år, hvis I går derop, så hvis I går i haven, så vil I opdage pludselig springvandet. De stopper. Det gør de hver time, når klokkerne spiller på slottet. Og når klokkerne spiller, er der ikke noget springvand. Det larmer for meget. Så når klokkerne spiller for svagt, så har man fundet ud af den løsning. Når vi sejler med børnene, så får de jo alle sammen